Jeg er Katrine Thøgersen og multimediedesigner på KEA. Vi fik en case for Sex og Samfund, hvor vi skulle informere unge om billeddeling på nettet og hvad der er ulovligt og hvad man gerne må gøre og hvad man ikke må gøre. Vores spil gik ud på, at vi havde en telefon med en masse billeder på, og så skulle man så finde ud af, om de her billeder godt må deles eller ikke må deles. Vores arbejdsproces var generelt meget godt. Vi arbejdede godt sammen. Der kom ikke så mange problemer undervejs. Vi havde en god dagsorden og god struktur under selve forløbet.